Få flere kunder og mere salg til din forretning. Det kan være frustrerende med dyr, kompliceret og tidskrævende online markedsføring. Contact Vision løser disse udfordringer. Vores planer vil som regel fordoble vores kunders resultater. Eksempler på succesfulde kampagner involverer ofte en god hjemmeside og en god mobilside, kombineret med effektiv brug af de sociale medier som f.eks. YouTube eller Facebook. Vi kan også fordoble dine resultater. Hvad er din konkurrencesituation? Hvordan får du nye emner og får flere kunder? Løsningen er effektiv online markedsføring. Lad kunderne finde jer. Udgangspunktet for et samarbejde er din virksomhed og den aktuelle konkurrencesituation. Du får en plan og et budget for konkrete tiltag til at optimere jeres markedsføring, og vi følger kampagnerne til dørs og sikrer, at jeres investeringer giver et markant overskud til jer. Kontakt os, få en analyse af din virksomhed, modtag konkret tilbud på sin plan, og er du enig, så er du på vej til nye resultater.